sammen, jeg kan lide den her video. I dag vil jeg vise jer, hvad jeg har købt noget normalt. Så ja, lad os bare starte med den første ting. Den her, det er en energidrik. Upsi. Men jeg har smagt den. Den er mega god. Jeg ved ikke. Det er sådan, det er nok lidt jordbær slags på noget. Nå. Så har jeg købt den her japanske sodavand. Jeg har smagt alle undtagen den her. Så, yep. Og så har jeg købt den her Oreo Milka. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. Chokolade. Jeg gemmer den bedste til sidst. Og nummer 2 sidste. Pringles med sour cream and onion. Fordi det er det bedste, synes jeg. Og den allerbedste, jeg elsker. Det er en bubble tea. Jeg har købt en hel bubble tea flaske. Med jordbærsaften og bubble tea. Altså boblerne. Jeg er så god. Den her, den er lyserød. Og det er sådan. Måske det er sådan noget blåbær, hindbær, jordbær, alle mulige sådan gode frugter. Og sådan noget. Og bær. Og ja, det er med strawberry. Men jeg har ingen, altså jeg har ikke flasken, men det behøver man jo så heller ikke. Man kan bare have den her. Så vi har sugerør til, ved jeg. Sådan nogle sort. Store nogen, ellers vil det være lidt træls. Jeg ved ikke, om de havde dem. Hvad? Så ja. Tak fordi I så med. Husk like og subscribe.